Det er simpelthen min første video her på Go og Go, og lige nu der er vi, det her det ligner en skov, men det er det ikke. Nico skal jo gå ind i den. Nej, vi har Nico med. Han har også en YouTube-kanal. Hvad er det, den hedder? Ja. Og hvor fanden er det, vi skal ind hen? Der er sådan en vej her, man skal gå ind af. Man kan gå ind af. Det må jeg ikke. Fuck, det må jeg ikke. Fuck. Den er blevet busket helt til. Så vi må ikke ud om. Nej, tænker jeg skulle bare dø. Dø. Ikke? Men det her, det var simpelthen... Ja, ikke go, men dø. Men det her, det er simpelthen, det er skov. Men nu skal vi simpelthen lave min første video. Min gående første video. Og jeg har en Facebook-blog, men jeg er næsten rundt i 100 likes på den. Så det er sweet, men ja. Altså, hvor fanden skal vi starte henne? Altså, vi kan se lige nu, at vi er på en parkeringsplads. Jeg tror, du skulle til at sige pensionist. Det kan godt være, at det er en pensionistplads, det skal jeg sgu da ikke kunne sige. Men okay, skal vi ikke bare starte derovre egentlig? Der har vi været før. Vi har været over før i en anden video, men den gik død. Det gik jeg. Må man egentlig godt være derovre? Hvorfor skulle man ikke må være derovre? Prøv at se. Det er sådan... Nu, så må der komme nogen og sige, at vi ikke må være her. Så selv hvis de spørger, hvad vi laver, så kan vi filme til YouTube. Kan du ikke engang, der stod træer her? Jeg ved ikke, men der er en stamme her. Det er træet. Det er et træ, og så er der bare stammer hele vejen hen. Det ved jeg ikke, man kunne se. Jeg skal faktisk have... Nej, det siger jeg bagefter. Men jeg vil lige cut, indtil vi kommer derhen til. Og nu er vi kommet hen. Og hvad jeg tror, det her det er... Altså, Nico han går også og filmer lige nu. Men hvad jeg tror, det her det er... Det er, at det er et sted, hvor man dengang i sin tid... Grillede mad. Eller hvis man havde sådan noget... Måske i 2. verdenskrig, så havde man metal her på. Ej, det ved jeg ikke, man gjorde. Men der er sådan nogle huller inde der. Man kan gemme sig inde i, og så er der også... Så er der der. Så jeg cutter i hvert fald lige til, at vi ses hjemme. Jeg tror også, jeg vil cut, så... Nej, ikke sådan der. Sådan der. Okay, er I klar? High five. I kan se her. Og er der nærmest en... Ingen skov. Ja, og Nico han er også i gang med at vlogge der. Jeg er lige tilbage. Så Oliver lige der, og så ser jeg, at det går lige en gang igen. Skal vi prøve at gå derind igen, han siger, jeg prøver før? Ja, okay, det er sådan... Nu går vi igen. Og nu skal I fandme se noget sjovt. Prøv at se her. Det kan man ikke se sådan rigtigt, hvad der står, men der står i hvert fald grill. I kan sådan... Ja, men der står... Okay, jeg kan lige læse det højt. Klatrevæg, og den skal så være derhen af. Så står der grillområde, og så er der et eller andet mere. Jeg kan ikke lige se, hvad der står, fordi det er sådan helt vuggen til. Men ja, det her det er mega faktisk fedt, og det er lang tid siden mig og Nico også har været her. Prøv at se, der står sådan, hvad er du gang i? Hvad? Men der er sådan et dæk her. Prøv at se, hvor en fucking brigade der er her. Men der er sådan et dæk der. Hav for helvede. Jeg skal lige se, at det lås på den her. Ja, hvis der er nogen af jer, der søger en cykel, så kan I finde den i Tønder. Jeg ved faktisk ikke, at den er helt flad, eller hvad? Ja, faktisk. Men det er mega... Kun cykler. Skal vi tage en selfie? Men det her med at skulle ud, ikke ud, men altså det her med at skulle optage noget anderledes end det jeg plejer. Det er fedt, fordi normalt så plejer jeg at lave små kortfilm til mine Facebook, men den eksisterer næsten helt ikke. Nico, når vi sidder meget og skal lave en Ask Me, så skal en af dem så meget, hvor man sidder sådan her. Hej, sådan noget, velkommen til en Ask Me. Nu er det ikke en Ask Me, jeg har gang i. Men jeg ved ikke om... Det er fordi, der er fucking mange myg nu, og det er hvert sommer og sådan noget. Det er sjovt nu, jeg kan godt lide sjovt.
Men lad nu være med at det gør nogen. Nej, det. Det er jo copyright, det der. Det er sgu da lige meget. Det er copyright. Det er jeg må ikke bruge dit materiale i min video. Så det er jeg nødt til at cutte fra. Vi er nødt til at lave en hængende video. Ej, hvor kæft. Jeg kan tage det. Okay, men jeg vil lige cutte, fordi nu går vi faktisk bare her. Og så kommer der sådan en sving der, og så kan det i hvert fald lidt bagefter. Så high five igen. Hvad så? Øj, fuck. Hvad fuck skal der ske? Sådan der. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det kan godt være, jeg cutter det fra. Men prøv at se det her. Prøv at overveje at bygge en skateboardrampe her, eller sådan et eller andet. Prøv at se, hvor stort område her det er. Men jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at gøre der i starten. Jeg ved ikke, om det er, når man sådan ser på videoen, men i hvert fald, hvis jeg trykker lige der. Jeg ved ikke, hvad den. Okay, det er sådan, så. Ja, jeg ved ikke, hvad den gør, men det kan godt være, at det sidder sådan lige der på skærmen. Jeg ved ikke, Nico han går derhen og vlogger også lidt det her. Jeg tror faktisk, det var ikke alt for det. Det var ikke alt for den video her, fordi herinde der kommer der noget, som vi sådan lidt er nødt til at vise jer. Det er overvej lige det den der. Prøv at overveje det. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg kan virkelig ikke se det. Men ja, Nico, hvad går du sådan og har gang i derhen? Nå ja, det er rigtigt. Det skal også lige siges, på den her kanal kommer jeg nok ikke til at lave gaming. Jeg er ikke sikker, men det kan være. Okay, prøv at se, jeg har bare en koncept. Hey, prøv at hvis man gør sådan her. Skills. Jeg ved ikke om, jeg ved ikke, der er sådan i min, det så jeg ikke. Altså, det var det. Så du skulle se starten af min, det er så mega underligt. Okay, jeg tager lidt cut i igen. Det kan jeg se, der er sådan en kan her. Men ja, vi kan godt lige prøve at hoppe op. Jeg kan ikke se nogen idé til, at vi skulle gøre det. Hvis så kommer en og siger, at vi skal hoppe ned. Så prøv at se her. Prøv at overveje det her. Der går også nogle damer og sådan noget. Jeg skal snakke meget højt her, fordi min video er meget lav. Jeg tager lidt cut igen, fordi ja, det gør jeg bare. Altså det her, det er lige det sidste cut, fordi nu vil jeg komme ud på det store vej, og det kan godt klare mig, og det er også bare lidt underligt, at jeg skulle filme i offentligheden, men tak fordi I har set med, og I må gerne dislike, like, gerne subscribe, hvis det er det, I vil. Husk nu at tjekke Nikos kanal, Nico Nielsen. Den kommer til at stå lige der, nu. Og forsvinder først, når videoen er færdig. Det kan også godt være, at det kommer til at stå cirka der omkring. Det kommer nok til at stå der hele videoen igennem, så jeg har stået. Men tak fordi I så meget sammen. Vi ses. Hej. High five for det.